Hver eneste dag hører vi om en masse overforbrug i plastik. Så du som syer kan faktisk gøre noget ved det. Se at få syet et dejligt indkøbsnet, så vi slipper for at skal bruge plastikposer hver gang vi er ude at handle. Jeg viser dig lige nogle fif til, hvordan man laver et simpelt indkøbsnet. Jeg har valgt her sådan en kraftig vævet bomuld og klippet et stykke, som hænger sammen her. Et langt stykke, og det måler 48, og så er det 115 på den anden led. Det er sådan den klassiske størrelse, når vi er færdige på et indkøbsnet. Det vi skal starte med nu, det er at sy siderne sammen. Og fordi det sådan er noget stof, der snakker lidt og gerne vil travle lidt, så vil jeg gerne sy det med franske sømme. Og i det her tilfælde gør jeg det på overlockeren. Det kunne også sagtens være på en symaskine. Det vigtige er, at vi syr en halv centimeters sømmerum, altså en helt smal søm. Og vi skal sy det forkert sammen. Vi skal sy det sammen vrang mod vrang. Så jeg lægger det sådan her. Nu er det svært at se på mit stof, hvad der er ret og vrang. Men det her er vrangsiden, så vrang mod vrang, og jeg har min ret side ud af. Og så skal jeg sy med en halv centimeter sømmerum. Hvis du har en overlocker, er det en fordel at gøre det på overlockeren. Den laver en smal søm, og den sørger for, at kanten er travlefri. Så vi hopper lige over til overlockeren. Og jeg har stillet min overlocker til en trætrådet smal overlock, så jeg har nålen i højre side. Og så syr jeg lige begge sider her. Sådan her har jeg fået en helt fin og smal søm, og det samme i den anden side. Sådan der. To sider er syet. Og så skal vi have den kapslet inde og syet sammen på symaskinen. Så vender jeg lige min sømme rundt. Jeg tager lige min tommeltot og sætter ned i hjørnet her, så jeg får vendt et fint hjørne rundt. Sådan her. Det ligger helt fint og skarpt. Samme her i den anden side. Så tommeltotten helt ud, og jeg lægger ligesom sømmerummet ned sådan her. Og med min, hvad er det for en, den her pegefingeren. Holder jeg lige godt på og vender rundt. Og på den måde får jeg hele hjørnet vendt godt ud. Så skal vi sy sidesømmene en gang til. Og denne her gang er det en centimeter inde. Og på den måde så får vi altså et fint sømmerum. Det her bliver jo indvendigt i tasken, men der er ikke nogen travler. For sådan et indkøbsnet, der vil blive taget meget op og ned. Så der skal vi altså være sikre på, at det ikke bliver et travlehelvede på sigt. Sådan her. Vi laver lige en hæft her. Så nu ligger vores overlock altså indvendigt her, og det kunne altså også være vores almindelige halv centimeters sømmerum på symaskinen. Så bliver sømmen lukket inde her. Så fik vi syet vores sidesømme, og det vil altså sige, at vi har en flot søm. Det her er jo vores vrangside, så det er en flot søm indad. Der er ikke nogen travler at se, og den er også forstærket, fordi den er syet to gange. Og vi har ikke nogen små travle inde, der kigger ud her i vores søm på retsiden. Så skal vi have lavet madrashjørner i bunden, så der bliver lidt bund i det her indkøbsnet. Og madrashjørnerne, de skal foldes. Og for at jeg kan styre min fold, så sætter jeg hernede i bunden lige en knappenål ind, så jeg kan mærke min fold, når jeg nu skal folde mit hjørne. Så jeg har min nål her, og det er den, jeg så kan mærke med fingrene, når jeg nu skal vippe mit hjørne rundt. Sådan her. Så kan jeg med fingrene mærke, at jeg har min nål over min søm, når jeg nu skal sy på tværs her. Og jo bredere, jo længere hen vi syr, jo bredere bliver bunden i indkøbsnettet.
Jeg har sådan cirka 4 cm, og jeg har på stengpladen her en markering af 4 cm, så jeg deler min spids kører efter min markering her. Og vi tager lige nålen ud. Der er jo ingen symaskiner, der er lavet til at sy knappenål. Så har vi syet her tværs hen over vores madrashjørne. Og det samme skal ske i den anden side. Sætter lige nålen i, så jeg kan mærke min fold. Trækker ud på begge sider, sådan her. Med nålen. Og så har vi fået lavet 2 hjørner. Så vender vi lige tasken rundt. Sådan ser det nu ud hernede i bunden af indkøbsnettet. Så vi får en god bund. Det passer lige til en liter mælk eller en god flaske rødvin. Så vi ligesom får en bund i vores taske. Sådan her. Så skal vi have lavet bearbejdningen op i toppen. Og jeg starter lige med at lave en markering til, hvor min hanke skal sættes på. Vi laver lige først en markering for, hvor midten er. Sådan her. Her har jeg valgt en super lækker, kraftig gjorde. Jeg kunne også have syet stropperne af stoffet, men der findes så mange flotte gjorde, som er rigtig gode til hanker. Så skal jeg have markeret, hvor stropperne skal sidde, og jeg tager så og måler fra mit midtforhak. Her har jeg så cirka 8 cm ud til stroppen starter, og jeg laver så lige en streg her, der skal min strop lægges til. Og 8 cm til den anden side. Sådan her. Og det samme om på den anden side. Sådan. Og så tager jeg simpelthen og får mine stropper syet fast nu. Så når vi bukker vores kant rundt, så kommer de med rundt i vores opsømning her. Og det er simpelthen bare lige en lille stikning henover for at have stroppen placeret, så jeg ikke skal tænke på at styre den, når jeg nu skal lave ombukket på min øverste kant. Så vil jeg lige lave et ombuk rundt i den øverste kant. Bare en centimeters ombuk med en stikning, så når vi næste gang skal bukke om, vi har styr på sømmerummet indvendigt. Jeg kan ikke lade være med lige at kigge på, hvad vej jeg har vendt min søm hernede i bunden, så den vender den samme vej heroppe i toppen. Det er bare sådan nogle små ting, der giver en ekstra god finish. Så hele turen rundt med en centimeters ombuk og bare almindelig ligeudsyning. Så er den øverste kant bukket ned, bare lige med en centimeter for at holde travlerne inde. Og så skal vi så have lavet den øverste kant. Det er cirka 2,5 cm, jeg bukker ned. Og jeg sætter lige min kloverklips.
sådan hele vejen rundt her. Så kører jeg nu hele vejen rundt. Det her er min vrangside. Og kører en stikning her i kanten. Og jeg vipper min strop. Den sidder jo fast herinde under. Den vipper jeg op. Og det bliver lidt tykt, når vi skal her henover. Men vi bruger lige vippedippe undervejs. Når jeg kommer til min tykke udfordring her, så stopper jeg med nålen nede. Og så tager jeg vores vippedippe og lægger ind under. Der har to tykkelser her, der er det så kraftigt, jeg skal op på den tykke. Hæver lige min trykfod og ind under med vippedippe. Og så har vi altså en trykfod, der kan køre plant hen over den her forhindring. Der er ingen piv her fra symaskinens side. Vi har den samme stinglængde hele vejen. Og her hvor vi har et stort spring, I kan se trykfoden, den er faktisk lige ved at falde ned. Jamen der gør jeg det samme. Der kører jeg simpelthen ind i min vippedippe. Så ikke jeg snubler ned ad bakken. Stopper med nålen nede. Sådan der. Og så ellers hele vejen rundt her. Så fik vi syet den øverste kant, bukket om her, og så er jeg lige klar til at lave en sidste afsluttende stikning, som holder stropperne her på plads. Og der kører jeg her hen over stropperne, så jeg får dem placeret. De hænger fast i den øverste kant. Så kom vi rundt om den øverste kant. Så har vi den øverste kant stukket ned, og vi har godt styr på vores hanke her. Og så ellers lige en gang strygning eller pres. Og så har vi et super godt og kraftigt indkøbsnet. Og det er også et indkøbsnet, der kan tåle at ryge med i en god gang vask, hvis det skulle komme lidt lun leverpostej ud i. Og nu er denne her løsning jo sådan den helt plain udgave. Vi har en helt bar bund her. Og nogle af os kreative mennesker, der kommer det jo til at krible lidt i fingrene. Så det er bare med at gå amok med at lave sjov på de her indkøbsnet. Har du gamle broderier eller gamle cowboylommer? Eller skal du have en lomme på med lynlås? Der er super mange flotte motiver og mærker, eller måske har du en broderimaskine, jamen så er det da bare at køre løs og få noget sjov og ballade på. Eller er du mere til håndbroderi, jamen så for eksempel her, hvor man kan udvide et stykke stof med håndbroderi, vil det også være super flot på. Så alle tiders legeplads til at lave en masse sjov. Rigtig god fornøjelse.